shit, mand! Det var ikke meningen, at det skulle gå sådan! Ja, det skulle være en dramatisk intro, men ved I hvad? Fuck det. Og her har vi så Oscar med i dag, som har en masse krudt med. Og mange 2.000 takker for de 2.000 subs. Så yes. Tak. Se, der er handshake og det hele her, ikke? Jeg havde forventet, at det der havde været en lidt bedre intro. Hallo, det burde bare være skrinende. Oh my god. Nej, det var det der. Nå, men yes, vi klipper lige videre til, når vi fyrer noget krudt af. Vi ses om lidt. Ting. En ting. En der. Okay, okay. Stearinlys. Afsted med den. Ej, hvor er den trist. Jeg hader blidt seriøst. Fuck blidt. Jeg er træet på. Oh, holy shit! Hvorfor er der så meget defekt krudt? Hallo, den skulle dreje rundt som en groundbloomflower. Det var sådan en stor groundbloomflower, som så åbenbart valgte at sige nej. Kæft, det trykkede sygt meget i brystet, det der. Hallo, det gjorde faktisk direkte ondt i ørene. Vi skulle lave en god intro, hvor den fløj der, og så har vi en ting, der skal dreje rundt, man siger fucking bang. Nej, okay. Okay. Nitteren er brav. Åh, der kommer allerede en til nu her. Yes, Philip. Vi tager der er så meget røg, at man næsten ikke kan se en skid. Det springer halvt. Ja, Philip, hold lige lidt afstand, det kan være, den laver det samme med mig igen. Mappe. Jeg tror, at den kommer med en røg. Jeg kan ikke se en skid fra den røg. Wow. Yay! Den har jeg så meget har glædet mig til at vise her på kanalen. Det er et spansk kugle fra AFAC. Det er helt nyt. En ting, der siger bang. Lad os sige det sådan. Så må den godt være færdig. Væk gule raket. Fra stjerneregn til mange til Hansen. Hey. Hansen. Åh. Den er pæn. Det er en special. Shut the fuck up. Hvad pæn? Hvad pæn? Nå, så har vi lige et kanonslag. Jeg burde have en lighter der. Yes, men okay, vi tager så det her meget lille bumperør. Vældig, lille og lille, det er thick det der. Ja, men det er sådan, prøv at se. Er der ikke 10 det der skud? Er der 5? De fleste folk har nok sådan 40 morganer. Yes, 5 skud bumperør. Jo, men så er den ret fucking lille. Shit. Ja,
Og for at vise, hvor meget vi sætter pris på jer, så vil vi fyre et meteorbatteri af, som Oscar havde med. Ja. Så yes, det vi vil gå hen og tænde. Før der overhovedet er nytår. Det gør altså Hansen batteri, ikke? Nej, I skyder bare ud af siden i stedet for. Fedt, mand. Yes, det er så afslutningen på vores 2000 subscribers video. Mange tusind tak, vi er virkelig. Vi er meget glade for støtten, det varmer indeni, seriøst. Vi håber det fortsætter, så jo, yes. Det har også været et virkelig fedt eventyr, vi har været sammen. Og husk sikkerhedsbriller. Ja. Som jeg har på. Ja, sikkerhedshat. Jeg har sikkerhedshjelm på, som I nok kan se. Det er mere sikkert. Ja, yeah, mand. Vi ses på næste. Jo, tak for denne gang.